gå dag i herrer og damer og andre mennesker, der kigger med. God dag i herrer og damer. Han sidder lige i skabet, sådan. Og jeg har været i motionscenter og løb en time. Og så har jeg været i byen og gået med hunden. Der er også mange mennesker. Og på loppemarkedet har jeg været. Og solen skinner. Det er jo lørdag. Det er jo weekend. Der er mange mennesker, de kan godt lide at sove længe i weekenden. Det gør vi jo alle sammen. Og det er dejligt hver dag. Jeg snakker med mange mennesker og andre, jeg kender. Så det er bare skide godt. Og jeg er lidt af en gamer. Jeg kan godt lide at spille computerspil. Jeg er en gamer, det ved jeg godt, jeg er. Og ja, hvad skal jeg finde på mere? Og ja. Der er så mange dejlige mennesker ude i byen, i Danmark, i verden, når det danske sommervejr er kommet til Danmark. Det er skide varmt ude foran. Det er skide godt. Og jeg tror faktisk, at det er 30 grader varmt i skyen i dag. Men mindre jeg tager fejl, det ved jeg ikke. Det kan også godt være 33 måske. Måske. I skyggen. 33 i skyggen. Hvem ved? 33 grader i skyggen. Ja. Og se lige hej til sølærer nede i Hundested. Min gamle arbejdsplads, værkstederne i sølærer. Og lokalbanen i Hillerød. Hvis I en dag skulle se med på, hvis I en dag finder min videoblog. Og ja. Og jeg går i motionscenter. Fra Svær Motionscenter går jeg i. Det er skide godt. Og der er mange duer, både i skoven og også i byen, og det er så dejligt at se, når andre mennesker lige smider korn ud til duerne, eller ænderne for den sags skyld. Det er så dejligt at se, at menneskerne lige smider korn ud til fuglene. Så kommer der lidt til liv i åkanalen. Og jeg kommer lige i tanke om noget for resten. Jeg glemte at se kampsport i går. Der er UFC. I fjernsynet hver fredag. Men jeg kan altså ikke klare, hvis der er noget negativt energi. Men dem findes der også nogle af. Ja.
Det var så min videodagbog. Kan I have en god dag. God weekend. Hej hej.